Jeg er så træt af grimme piger. Jeg forstår, hvad du siger. Jeg vil gerne vide, som trofag kan du vinde denne kæde. Hende, der ligner snot. Jeg tror ikke, du kan gøre hende flot. Det er et væddemål. Jeg tager pigen, der ligner en ål, kære søster Afrodite. Kan du gøre pigen lækker? For jeg har trukket en nitte. Kære bruder min, jeg skal nok gøre pigen din. Hej pigen. Skal jeg føre dig op ad i rangstigen? Hallo din sol. Synes du, at du er for god? Lad mig nu være i fred. Jeg trænger alligevel til et bad. Jeg kan lukke dig herfra. Kom tilbage, når du er klar. Det her bliver svært, for det er sgu for svært. Hej pigen. Har du noget at sige? Er det nu dig igen? Jeg gider ikke være din ven. Kære søde pige, fat det nu lige. Min bror er jeg. Kan gøre dig til en streg. Hvad gør det godt for mig? En grund til, at jeg ikke skulle sige nej. Jeg er hot. Du er mus. Fint, mit svar er ja. Men så skal vi også til gala. Søster, få nu den perle ud af den nøster. Nu ikke være utålmodig. Hun bliver overtrådet. Kan du så ikke gå væk? Indtil jeg ikke længere ligner en sæk. Fint, jeg går. Når jeg er tilbage, skal du være et skår. Shit, hvad er der sket? Når jeg troede, der aldrig skulle blive set. Hun blev forvandlet til en rubin. Her, kære bror, nu er hun din. Jeg føler mig så smuk, ligner et rigtigt hok. Hvad er der sket med hende, den klamme? Nu ligner hun noget, der kunne høre til en ramme. Ja, det var godt, vi kunne vide. Nu skylder du mig den kæde. Nu skal vi ud og danse, og jeg synes aldrig, vi skal stanse.